Jeg vil stemme på, at vi lægger kanonslag her, og så en to en lightergas på hver side, og så vender det nedad. Hvad er det for, du holder i hånden der? Efter det er det en af, vi har fået bedre. Check out the hardware. I'm just scared right now. Smil lidt. I'll take it. Look at that, come on, dude. Så skal vi have noget lejlighed. Vent.